I sidste afsnit så vi, hvordan Signe bevægede sig den lange vej fra Aalborg og herned til Moshi, hvor det hele skal foregå lige ved foden af bjerget. I dag der er det blevet alvor. Vores guide Jeffrey er lige kommet. Og om få minutter så kører vi ud til Lemoshu Gates, hvor vi skal skrives ind i Nationalparken. Derefter går turen gennem regnskoven og op til første lejr på turen. Det bliver spændende. Velkommen til udfordringen, kampen mod Kilimanjaro. 14 nordjyder kæmpede i 10 døgn på friluftsfærdigheder i TV2 Nords serie Udfordringen. Et barsk instruktørkorps udsatte deltagerne for en række vilde og grænseoverskridende prøver. Vinderen blev 26-årige Signe Thomsen fra Aalborg. Nu tager hun sin mor Susanne og ekspeditionsleder Jon Lindberg med til Afrika for at udfordre sig selv igen. Sammen skal trekløveret indkassere hendes første præmie, bestigningen af verdens højeste fritstående bjerg. Det her er udfordringen, kampen mod Kilimanjaro. Det tager ekspeditionen 3 timer at køre fra byen Moshi til ekspeditionens startpunkt Lemoshu Gates, der ligger dybt inde i regnskoven ved foden af Kilimanjaro. Undervejs samles resten af holdet op. Udover chefguiden Jeffrey Kimolo består det afrikanske team af 12 barske fyre, der hjælper med at bære telte, udstyr og mad op ad bjerget. Alle er de meget erfarne og kender Kilimanjaro ud og ind. I've been to Kilimanjaro lots and lots and lots, but to the top of Africa, Uhuru Peak, I made it 173 times. Nu kunne man jo godt tænke, at det var smartere at bygge et par lejre eller hoteller på bjerget, og så køre folks udstyr op i stedet for at bære alting. Man skal bare huske på, at Signes ekspedition alene giver arbejde til lige så mange mennesker som et helt hotel. 50.000 turister om året betyder arbejde til mindst lige så mange lokale. We work on mountain teamwork. I'm the head guide, assistant guide, Mr. Madiba. We have the cook, Mr. Tony, and lots of porters, at least 3 porters per person. This is the only way to support and carrying, because we are carrying everything. We carry food, we carry tents, we carry cooking facilities, and we carry also equipment for both porters and tourists. So all together create a team which support the tourists to enable them to continue on the journey and finally to reach the top of Africa. However, we could set facilities on camps, but it's not possible because if everything was facilitated at the camp, then people would have no job. So by shifting, traveling with these equipments and stuff, people get job, and it's one of an advantage. Tourists come, then the local gets job. Vi skal da af her, skal vi ikke? Er vi ikke? Så er vi sgu fremme. Vi har lige set 2 aber, vi har set giraffer og zebraer og alt muligt, så det er fedt. Og temperaturen er kommet ned her i junglen her, og nu er det faktisk rart at være her. Så nu sæt mig og spændt. Altså, nu skal vi ind og se den her regnskov og komme i gang med det handler om at komme på toppen af Kilimanjaro. Jeg glæder mig til at komme ud og bruge mine vener. Jeg vil være træt i fødderne og faktisk bare sidde stille. Så det bliver godt. Det bliver dødlækkert. Tanzania er et enormt land. Arealmæssigt er det næsten 25 gange større end Danmark, og man anslår, at her bor 60 millioner mennesker. Tanzania er også hjemsted for den legendariske Serengeti-slette, hvor der findes store mængder af gnuer, løver, elefanter og næsehorn. Her i det nordøstlige hjørne af landet møder ekspeditionen da også hurtigt både zebraer og giraffer, der frit bevæger sig fra Kilimanjaro Nationalpark og videre ud på sletterne. Tanzania er varmt. Ved foden af Kilimanjaro er temperaturen sjældent under 30 grader. Oppe på bjerget er der imidlertid en helt anden sag. People coming to Kilimanjaro, they need to be organized. First of all, has to train to be fit physically. Second part is to prepare the equipments. Equipments are very necessary so that they meet
what is necessary, especially when you're going to the higher elevation, you need to be well insulated. Så råber du ud og filme et eller andet igen. Stukken af. Så man kan fange nogle aber eller et eller andet. Jeg løber i hvert fald længere væk. Det er jo det hårde ved at være kameramand. Man skal yde lidt. Ruten på ekspeditionens første dag går fra Lemosio Gates, der ligger i 2.200 meters højde, og gennem knap 5 kilometers regnskov. Målet er Big Tree Camp, der ligger 500 højdemeter længere op ad bjerget. Hold da kæft. Jeg troede ikke, jeg ville blive så ramt. Ramt? Det er ikke problemet lige nu, mor. Ramt? Nå. Hvad siger du? Det er fucking hårdt. Okay. Jeg synes, jeg har trænet og gået i flade Aalborg og en lille bak. Men det her, det er jo... Hvad er vi oppe i nu? 2.000... et eller andet. 400-500. Ja. Og så en masse bakker. Jeg ved ikke, om man vil kunne mærke ilden nu. Det tror jeg ikke, men det er fucking hårdt. Ja, det går fremragende. Det går rigtig godt, når vi går nedad. Det går fandme langsomt, når vi går op. Altså, pole, det er vi allerede begyndt at lære her. Så, og det giver en forsmag på, hvad det er, vi kommer til at møde senere. Det her er jo et eller andet sted, det lange, lidt stejle træk. Og så kommer vi jo til at møde nogle rigtig stejle træk. Men kæft, hvor er der flot. Altså, det er virkelig flot natur her. Det er det. Man fordyber sig virkelig i det, når man går rundt. Det er super fedt at gå. The name of this tree is called Podocarpus. It is the bigger tree, even over 200 years. And it is a hole inside where the bees stay and make some grooves of honey. So when the local farmers come, they want to harvest the honey, they set the fire to the plants. And then finally, they don't stop the fire, and then this is the reason the plant is already damaged from fire. Chasing the bees with fire, but finally it's not good for nature. Of course. Yeah. Første camp. First camp. Yes. Big tree camp. Dejligt. Richard. Yeah. Well done. Skide godt. Super godt gået. Det var lidt hårdere, end jeg havde regnet med. Lige sådan på første. Jeg tænkte godt nok overdrevet på film. Jeg tænkte, de går langsomt, dem der. Det kan man gøre hurtigere. Men nej, det kan man ikke. Den har været hård. Altså, jeg har glædet mig rigtig meget til jungleturen. Fordi den har været sindssygt flot. Altså, og den har levet op til forventningerne. Men det var satan med hård. Altså det der træning der, det giver godt, det giver mening, at man har trænet op til det. Fordi den er godt nok, den trækker tænder. Men det er lækkert. Det er død lækkert. Det var dag 1. Det var dag 1. Ja, for helvede. Det er klart, det er morgen. Ude og holde sig gode venner med kokken. Ja, ham skal vi det med. Det er altid det vigtigste. Kokken og forsyneren, så har man godt kørt. Skål. Skål. Det er altså konge, det her. Det må man sige. Altså. Helt vildt. No? Fish, potato, yes, vegetable. Yeah? Yes, yeah. Very good, man. Very good food. Yeah, you're welcome. Kiswahili karibu. Karibu? Okay. Karibu bwana. Karibu bwana. Welcome man. That looks very good. Yes. Vi skal bruge
Altså, vi er i 2600 meter nu. Det har faktisk været okay her til sidst. En god stigning. Og det virker sådan, okay, det skal nok gå der. Nu kigger jeg så lige. Der er altså... Der er virkelig langt deroppe. Der er virkelig langt. Det er godt, vi har nogle dage til det. Men det går mere og mere op for en, hvad det her det kan være inde i. Altså, det er virkelig fedt. Det giver mening. Der er virkelig langt deroppe. Og det er jo blevet en aften, og vi er kommet i teltene. Det er jo en af de fede ting, synes jeg, og det er med lejrlivet, komme ind og bo i teltet. Og Robert og vi skal jo bo herinde, så vi kommer til at ligge tæt til næste 6-7 nætter her. Det bliver super fedt. Men det er også her, man hygger lidt, altså få den rigtige lampe i loftet og lige sidde og fortælle lidt røverhistorie. Og så er det bare her, man lige mentalt forbereder sig på dagen i morgen også. Det er slet ikke så skidt det her, det er det ikke. Og der er abelyde derude, der er ciklider, man kan høre hele regnskoven her, den er lige omkring en. Det er fedt det her. Ja, det er svært at finde ud af. Morgen. Det er klokken 6:30. Vi går klokken 8. Har I sovet godt? Ja, nej, det skal jeg skynde mig at sige nej til. Nej, det har du ikke. Nej, det har jeg ikke. Hvorfor? Jeg kunne ikke sove. Jeg kunne simpelthen ikke sove. Der var mange lyde. Jeg fandt ud af, hvorfor man havde ørepropper med. Det måtte jeg så ud og finde i mørket. Og jeg havde ondt i nakken, følte jeg. Der var mange ting, jeg skulle tisse, og Signe sagde, at jeg skulle være stille. Og det var svært. Jeg sover som sten. Ja, hun har sovet godt. Hun har heller ikke været ude og Jeg har ikke gjort løbe søvn, eller noget. jeg har ikke snakket i søvn, jeg har ikke gjort noget. Så har det været en god nat. Første nat overstået i junglen. Masser af abelyd, masser af alle mulige mærkelige lyde. Og så må man bare sige, at man sover ikke helt fantastisk heroppe. Det har været en lang hvileperiode, tror jeg. Men det er også godt nok. Og så op og pis. Det er satme irriterende. Men sådan er det. Men dagen i dag, den tror jeg, den bliver god. Der er fantastisk temperatur. Aber lige herinde i skoven. Og så skal vi bare afsted. Det bliver en spændende dag. Komme ud af regnskoven her. Jamen, bare lige hurtigt, så vil lige rende igennem ruten i dag. Og så vi ved lidt om, hvor lang tid skal vi gå i dag. Så vi har bare lige en idé om, hvad det er, vi skal. Hvis vi lige kigger på kortet, så er vi jo lige nu Big Tree Camp her. Cirka 8 kilometer. 1000 højdemeter op til Sea Camp 1 heroppe. Og forventet tid er jo, at vi er fremme ved 1-tiden. 1:30-2. Så det er ligesom strækningen i dag. Gennem regnskoven. Op i det her, hvor det begynder virkelig at blive stejlt. Og så flader det lidt ud her, som I kan se på højdekurven. Der er ikke så mange her. Så forhåbentlig så er vi heroppe ved 1:30-2-tiden og spiser frokost. First hour in the rainforest, and then we will change to another vegetation zone, more land zone. I hope it's gonna be sunny in the morning until midday. Afterwards, it's gonna be chilly and cloudy. We expect to see Mount Kilimanjaro right from the viewpoint, 3,700 meters. Kumbuchire kukaya nagwe, kumbuchire kukaya Yulia, kumbuchire kukaya Sese, kumbuchire kukaya Nyenye, kumbuchire kukaya nagwe, kumbuchire kukaya Yaya, kumbuchire kukaya Baba, kumbuchire kukaya nagwe, kumbuchire kukaya. Se det? Ej, man kan se dem, de går helt deroppe, man. Man kan se Ruben. Jamen, nu er vi på vej mod Sea 1 Camp. Og det vi skal, det er, at vi skal egentlig ned af her. Hele vejen op ad det bjerg, der er her bag ved os. Og så kommer vi til at gå langs ryggen på bjerget her. Inden bag ved det, der ligger Sea 1. Så det er resten af vores rute i dag. Og når man står og kigger på de par rygsække, man kan se herovre, det bliver en god tur. Det gør det. Men vi er godt loadet med energi i dag, så det skal nok gå. 4 timer endnu, så er jeg ved det. Nu er vi faktisk nået op på sådan et område, hvor vi er så tæt på skyerne, at man kan se det på bjergtoppen heroppe. Men vi er så tilpas højt op nu, at nu kommer skyerne. Så det er spændende.
Det er lidt mere behageligt at gå i nu, selvom jeg har hue og alting på. Nu begynder det at give mening i hvert fald. Det går godt. Startede ud med masser af energi. Men på et tidspunkt, der nåede jeg godt nok lige grænsen på at gå ned på noget sukker, tror jeg. Men jeg fik lidt op et æble og lidt... Hvad hedder de sådan noget? Jeg er så træt. Jeg er så træt. Connie. Hun fik noget sukker, en gammel kone. I love this. Hun har brugt. Jeg har brugt. Det er fedt endelig at være her. Det er jo længe siden, at jeg vandt, kan man sige. Så det at sidde her med fødderne i rindende vand på Kilimanjaro og har slidt og slæbt hele dagen op ad, jeg ved ikke hvor stejle bakker. Nu begynder det ligesom at ligne noget. Det er fedt endelig at være afsted. Det betyder meget. Det er dejligt. We call it Kilimanjaro from the local name Masai and Chaga. Kilima means the hill. Njaro means the water. This is the water flowing from the top of Kilimanjaro and going to around the village, people walking around. And it is very usually for making occupation by doing some farming. So water from Kilimanjaro, Njare, and Kilima, the hill, this combination of these two names make the word Kilimanjaro. Efter en lang og hård anden dag er ekspeditionen nu nået op på det enorme Shira-plateau. Temperaturen her i knap 4 kilometers højde er faldet og minder nu mere om Danmark end Afrika. Signe og resten af holdet skal tilbringe de næste 2 døgn på plateauet, mens de nærmer sig vulkanens kegle fra vest, og der er tid til at vise en smule rundt i lejren. Så optager vi. Og i dag er vi simpelthen kommet til Shira 1. Det kan man se her. Bum på skiltet. 3.610 meter. Det tror jeg da fanden, det er gået op af i dag. Og jeg har simpelthen fået fornøjelsen af at vise rundt i campen. Vi er i det her lidt flade område, hvor man faktisk kan se rimelig langt. Og skal vi se, vi bor dernede. Jeg føler mig rimelig ovenpå, det må jeg sige. Turen den er gået godt. Ja, så nu er vi kommet til vores madfolk. Hello. Og jeg vil lige vise, hvor de er. Jambo, Jambo. Hello. Det her, det er køkkenfolket. This is our cook. Yes. Yeah. My name is Tony. Tony. And our boss, the president. Hey. And we will have potatoes. Yes, Yeah. Hello. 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 Yeah, super. Super duper. Kilimanjaro. Ikke nogen slankekur. Jeg tænkte, nu smider jeg lige et par kilo. Det gør man ikke, fordi man får fucking god mad. Men herinde, der bor vi, når vi spiser mad. Det er ret hyggeligt. Og her bor mig og min mor. Hello, motherfucker. Jeg skal bo der, som hun sidder der og fylder det hele. Og det er med at redde seng, inden der bliver mørkt, fordi så er det gjort. Det er med at være lidt forberedt. Og så kommer jeg over til knejderen. The number 1 bullshit guy. Det er ham der. Hvad så, Jon? Har det godt? Det har jeg sagen. Det er godt. What's not to like? Det er jo det, vi bor godt. Det gør vi. Det er nogle fine telte, faktisk. Over al forventning. Hvis det er fordi, at det lyder sådan lidt svært sammenhængende, så er det fordi, at vi er oppe i 3.600 meter. Og jeg har ikke sådan kunne mærke det andet, end at det er svært at snakke, og så holde ligesom, hvad kan man sige, have lungeren med luft, og så stadigvæk sige noget. Så man skal lige trække noget ild en gang imellem. Det vigtigste af alt, det er, at vi har fået vores eget toilet. Skal I prøve at komme ind og kigge? Bum, bum. Sådan der. Så sidder vi her alle sammen. Så har vi ham den gamle. Det er ham der. Jeg drømmer jo om at sætte et kamera her i nat, som så kan lave et billede af bjerget i silhuet med stjernehimmel op over. Og så tager vi det som sådan en timelapse, hvor stjernerne bevæger sig. Det kunne være fedt. Og lysene i teltene tændes og slukkes og sådan noget der. Ja. Men det er jo et forsøg. Og sådan er det jo
med mange ting. Men næsten alt, hvad vi laver på den her tur, ikke? Jo. Det er lidt et forsøg. Eftermiddagen i lejren går med hvile, spisning og klargøring af udstyr til tredje dagen. Der er stille på Shira-plateauet, hvor Kilimanjaro rejser sig i horisonten. Ved foden af kejlen ligger morgendagens lejr, Shira 2, og turen skal vise sig at blive overraskende dramatisk efter en rolig nat i teltene. Klokken er 20:30, og det er mørkt udenfor. Vi har lige stået og kigget på stjernehimlen. Hold kæft, var det flot. Altså, vi synes, vi har set flotte stjerner i Danmark. Så nej, der er jo ingen lysforurening herude. Shit, det er pænt. Dag nummer 2. Ja. Shira Camp 1. Jeg holder kæft en tur, mand. Ja, det er det altså. Især når man kommer ned og ligger her. Ja. Så kan man altså godt mærke... Ja, det var barske løjer. Ja. Det synes jeg. Kroppen den er brugt. Ja. Hvad synes du? Har det været hårdt? Ja, jeg har været det. Det startede godt. Jeg var i total overskud. Men jeg er totalt smadret nu. Jeg er så træt. Jeg glæder mig så meget til at stå. Ja, du er lidt smadret. Ja. Der har været en vanvittig stigning i dag. Hold kæft, det er bare gået opad. Men altså, vi holder jo vi holder et godt tempo, og det er jo pole. Det går langsomt. Vi er fortrøstningsfulde. Vi tror på, at alle mand kommer på toppen om 5 dage. 5 dage, ja. Ja. Hvis vi får noget søvn. Skal vi slukke og sige, sov godt derhjemme. Sov godt. Hvad sidder du rodet med, Robert? Jamen, jeg har jo haft lidt bøvl med dækkeværket. Så jeg har sådan en lille dims med her, som man kan bruge til at lave et rigtigt EKG, faktisk, ligesom man får lavet på sygehusen. Men det kræver lige, at man skal bruge sine tommelfinger og det venstre knæ. Når så jeg sætter dem på her, så den app, der følger med, den optager simpelthen et EKG på min telefon, som er nærmest identisk med det, som lægen laver. Hjertemonitoren viser, at Robert har udviklet en hjerterytmeforstyrrelse, som kaldes atriflimmer. Når TV2 Nords videojournalist har en hjertemonitor med, skyldes det, at Robert tidligere har haft netop den lidelse. I 2019 blev han opereret og har siden været helt rask. Under lægeundersøgelserne forud for ekspeditionen fandt hverken hans egen læge eller en kardiolog nogen grund til, at Robert ikke skulle tage afsted på opgaven. Til al held valgte han imidlertid at tage medicin med, så eventuelle anfald af flimmer kunne dæmpes, for et af problemerne med denne type hjerteflimmer er, at man ikke kan få ilt nok i blodet. Med en hvilepuls på 140 sætter videojournalisten kursen mod midten af Shira-plateauet sammen med den ekspedition, han skal filme. Efter 3 kilometer går det galt. Medicinen har ikke fået stoppet anfaldet, og Roberts atriflimmer bliver værre og værre. Det var skidt. En normal hjertekurve skal ikke se sådan her ud. I kan se, hvordan det bare galopperer afsted her. Pulsen er 212. Og så er der lige et kort øjeblik, hvor den ser næsten normal ud her. Og så flimrer det igen på fuld hammer. Så konklusionen på det er, at det skal stoppes. Fordi hvis ikke det stopper, så har jeg ikke en jordig chance for at følge Signe og Susanne og Jon til toppen. Så jeg går med en af
assistenterne direkte op til Sierra 2-lejren og tager noget mere medicin og prøver at se, om vi kan få det stoppet, fordi ellers så stopper min mulighed for at dække det her med kameraet lige her. For hvis det bliver ved, så skal jeg ned fra bjerget, og så er jeg nødt til at skal til en hjertelæge med det. Så det her, det er noget... Det er noget fuck. Mens ekspeditionen fortsætter mod udsigtspunktet på kanten af Sierra-krateret, går en mandsopdækket videojournalist direkte videre til næste lejr for at få stoppet sit flimmeranfald. For de andre venter punktet Sierra-katedralen, inden de også skal videre til Sierra 2. Benene er træt, men der er god stemning. Vi har selvfølgelig ikke Robert med, fordi han skulle lige sænke tempoet lidt og lige spare sig selv for den her tur. Specielt fordi den har den her stigning her. Han har lidt hjerteflimmer, så det er jo bedre for ham. What the fuck? Nede i lejren, hvor vi også er på vej til. Vi går bare lige den her ekstra omvej her. Der er sådan nogle høje buske hele vejen op. Det er ret cool. Så det er meget varierende terræn, vi går i. Og snart kommer der en stigning, der bare sparker røv. Så den forbereder vi os til. Sådan! Her. Det er sgu da noget ved det her. Det er klatring. Woohoo! Altså meget har vi set i vores liv i åen, men det her, det er jo helt sindssygt. Det er helt ekstremt. Det er vanvittigt flot. Det er virkelig godt. Puha, nu bliver helt blød i knæene, det her. Woo! Altså, det her sted her, det er vanvittigt. Jeg har aldrig oplevet stilheden på den her måde. Altså, når der ikke er nogen, der taler eller siger noget, der er så stille, at det nærmest larmer her. Hvad hvis han ligger og raller eller noget? Hvad sagde han ville? Kilimanjaro er verdens højeste fritstående bjerg, og det betyder, at bjerget faktisk laver sit eget vejr. Kommer Luna. Telt. Derfor kan solskin blive tåge på få minutter, og varmt tørt vejr skifte til regn eller haglstorm hurtigere, end man kan trække i et sæt regntøj. Ej, den sten, der er sindssygt flot. Så kommer regnen sgu. Regn og havl. Men det skal nok gå. Vi har rigtig godt regntøj på, så det bliver fint. Men det er også en fed oplevelse. Vi var oppe og få den fedeste udsigt. Masser af sol. Altså 10 minutter senere så havler det. Det er virkelig omskifteligt her. Hvor er det sygt! Jeg hader regnvejr. Forklar lige, hvorfor du synes, det er træls. Mine støvler bliver båret indvendigt. Er det fordi, du ikke har fået vokset dine støvler? Jeg har vokset dem 2 gange. Det er crazy, det her. Det er sygt nok. Havl, torden, lyn. Det er vildt. Og vand. Masser af vand. Så er vi her. Er I friske? Yes. Trænger du til kaffe, Sanne? Meget. Du klarede det, mor. Ja. Fucking vild tur, hva'? Det har været cool nok. Ja. Det har været vådt, men det har været fedt. Det har været en super vild tur. Det er godt med varm suppe. Det er bare helt vildt, den forskel, det gør, når det er så koldt. Ja, man skulle jo tro, at Afrika det var sådan et varmt land, men som I kan se, så viser Kilimanjaro sig fra sin barske side allerede her på det, der reelt er anden dagen af opstigningen. Til alt held, så kom alle jo helskindet herop til Sierra 2-lejren. Og i næste afsnit, der skal vi jo videre herfra, ud til det, der hedder Lava Tower, ned til det, der hedder Barranco-lejren.
Og så venter den berygtede Barranco-væg, som er sådan en klippevæg på over 200 meter, man skal bestige, inden man kan fortsætte videre mod de næste lejre. Det bliver noget af en omgang, men lige nu der er vi altså i 3850 meters højde. Ondt i hovedet, det får vi. Ja. Næste gang i udfordringen. Og nu tænker jeg, at vi tager et krisemøde med Jeffrey. Det er sindssygt hårdt, altså. Jeg ved godt, det går fint. Men der skal ikke så meget til, når man er heroppe. Atrieflimmer, som det hedder, og en puls på 151. Man bliver bare rørt af at være i naturen, men det er... Familien derhjemme betyder bare rigtig meget, altså. Igen, jeg tror, vi er heldige med togen her, så man kan ikke se så langt ned. Det kan man ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Så er vi klar? Ja. Og hvis han siger, så er det slut, så er det slut. Ja, så er det sådan der.